Kandidatuddannelsen i medicin er kommet her til Esbjerg. Det betyder, at man kan læse til læge et ekstra sted i Danmark, og det er her i Esbjerg. Men eksamensbeviset er fuldstændig identisk med kandidaten i Odense. Det der er forskellen er, at vi griber læringen anderledes an. Kandidaten i Esbjerg har tre særkender. Kliniknær læring og tilknytning til en stamafdeling, fokus på ny teknologi i simulation og træning af færdigheder, samt compassion. Målet med særkenderne er at ruste dig til at tage ansvar som læge, give dig en glidende overgang fra studie til arbejde, sikre din trivsel og give dig kollegaer tidligt i den faglige udvikling, så praktiske erfaringer kan hjælpe med at sætte dit pensum i perspektiv. Vi har ikke været i gang i 100 år, men vi er et uhøjtideligt sted med masser af holdånd, stærk faglighed, tværfaglighed, og vi rykker inden for forskning. Vi er ikke bange for at tænke nyt, og det er uddannelsen også præget af. Hos os bliver du som kandidatstuderende set som kollega, og vi bakker 100% op om, at du skal med i fællesskabet og skal have lov til at bygge videre på din praktiske erfaring efterhånden, som du udvikler dig. Det betyder, at du vil få udfordringer, der ikke kun er styret af, hvilket semester du er på, men også, hvad du er klar til. Meget af Esbjerg-kandidatens undervisning finder sted her på Esbjerg Sygehus, Syddansk Universitetshospital. Vi har indviet en helt ny etage, som samler undervisning, forskning og simulationstræning. Et sted, hvor du ikke alene bliver undervist, men også kan mødes til gruppearbejde, hænge ud i læsesal eller bibliotek. Eller måske selv træne din håndtering af en patientcase i virtual reality. Vi gør plads til dig, så du står i første parket og ikke i anden række. Vi sikrer, at du får omsat din viden til færdigheder og kompetencer, så når du skal tage ansvar som læge, så har du prøvet det før. Du har nemlig lært det her på kandidaten i Esbjerg.